der spiller nu, kan jo ryge i en rigtig, rigtig svær situation. God bold fra Lini mod Gundo, der har farten til at sætte lummen og overlevering ind foran kassen på Blume. Og så følger AGF med 1-0. Horsens travles fuldstændig op, og så er han der. Og Blume er mulighed, og så er han bare på det rigtige sted, der bare og sætter den ind via overlæggeren. Andersen over for Nyman. Andersen fint spillet til Blume, Blume! Oh, det er godt reddet. Så til indlæg. Det kommer der, der er mulighed til Horsens ved forårste stang. Den er faktisk pænt, den chance til Kasper Junker. En halv time spillet på Kassa Arena, det har været højdramatisk. Helt fra starten, mulighed til AGF, ikke offside. Han smider den simpelthen på stolpen, Patrick Mortensen. Altså der bliver han bare stående. Og så rejser, hvis han holder bare foden lige. Og fire AGF'er med. Tre Horsens spillere hjemme. Bundo finder Stage. Og Stage tilbage. Det er godt spillet. Patrick Mortensen. Og Tutu. Og i Patrick Mortensen kunne have lukket kampen for dem. Han har to omgange. Der, det er en god boldspiller, Gerhard. Der har han fart. Ja. Kasper Junker lægger den fra til Hanko Hansson, der sparker. Og så bare Kasper Højer ud til indskiftet 2-2. Patrick Mortensen igen på stangen. Ej, kvist. Ja, Mini. Og så lige præcis Bundo. Bundo udfordrer på kvist, kommer forbi. Redning Delac. Afslutning der for Patrick Mortensen. Bliver rettet af og snyder Delac, men også går udenom. Kvist bliver presset. Det er altså skidt over, synes jeg. Så kommer Bundo ind. Det er rigtigt. Ja, Mini! Og så er det 2-0 AGF! Horsens kvalder sig gevaldigt! Og australiske Mini med mange dårlige afslutninger i aften. Kvist, det er rigtig, rigtig, rigtig skidt. Det er ikke sådan en. Ny fejl i Horsens forsvaret. Bundo afsted. Nej, han har ikke Patrick Mortensen med sig. Nej, det er løgn. Det er simpelthen løgn, han ikke spiller ham. Dortmunds skal en tur til München for at møde Bayern. Det glæder vi os til. Så. Så er det Sander. Så afgør du det. Vil han så spille Patrick Mortensen? Det vil han. Han spiller ham. Ja. Og så er det 3-0 til AGF. Sander med langt større overblik. En Bundo for inden. Det tal, så han er lige kommet ind. Ja, så er det chip henover. Sikker AGF-sejr. Stor præstation fra ende til anden, og Patrick Mortensen med to træffer.